Hun tager et fly nu. Ramt. Åh, vi fik hende. Sindssygt. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så skal vi simpelthen lande over ved Happy Hamlet, eller Hamlet, eller hvad man nu egentlig vil kalde det. I hvert fald så skal vi prøve at få et win i dag, og jeg håber simpelthen, at vi kan. Det bliver spændende i hvert fald, men inden vi lige starter videoen, så kommer dagens subscriber selvfølgelig op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, så kan man bare lige skynde sig ned og abonnere på kanalen og trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny, det vil betyde super super meget i hvert fald. Og så skynd dig også lige ned og smid like på den der like-knap der, fordi der er faktisk sådan en trylletrik. Hvis du trykker på like-knappen, mens den er grå, så bliver den faktisk blå. Det er sådan en rimelig sej trylletrik, så hvis I lige går ned og tester det ud, så har jeg faktisk lige lært jer at trylle, så så har jeg lige lært det i hvert fald. Men i hvert fald, så skal vi prøve at lande herover, og jeg tænker bare, at vi skal prøve at gå efter et win, og prøve ligesom at få en masse kills, og sådan, jeg aner ikke, jeg tror måske ikke, der kommer til at lande nogen her. Men jeg tror hurtigt, at vi tager videre faktisk, vi skal bare lige have nogle gode våben. Så jeg tænker bare, at vi ligesom looter det her sted her, og så må vi se, hvad vi ligesom får ud af det. Okay, vi har simpelthen både fået en epic pump shotgun, og så har vi fået en legendary heavy shotgun. Og så ligger der et big shield her. Okay, fair nok. By the way, der er mange, som der ligesom, grunden til at ligesom lave den her video, det er fordi, der er mange, der ligesom har skrevet, at jeg skal prøve bare at tage et normalt Fortnite game nogle gange, hvor jeg bare laver en video, hvor jeg ligesom bare spiller nogle Fortnite games og sådan lidt. Så jeg tænker bare, at vi skal lave sådan en video i dag, og så må vi se, om vi kan få et win. Det kunne være super super fedt, hvis vi selvfølgelig lige kunne det. Men der er i hvert fald mange, der ligesom har skrevet, at jeg bare nogle gange, så skulle man bare, i stedet for at jeg laver challenges, eller i stedet for at jeg laver sådan nogle videoer, hvor jeg laver et eller andet sindssygt i Fortnite eller sådan noget, så måske bare have nogle chill games eller sådan noget, på rent faktisk at vinde den. Så det er i hvert fald det, vi skal gå lidt efter i dag, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Men vi looter i hvert fald lige hurtigt færdigt, fordi vi mangler lidt en SMG, og vi mangler også en sniper, hvis vi kan være så heldige at finde dem. Og måske en bedre AR, det kunne også være lidt fedt. Der er kun 40 tilbage. Åh, jeg vil også rigtig gerne ud og have nogle kills. Jeg ved ikke, jeg tror lige, vi looter meget hurtigt. Vi håber på, at vi lige kan finde nogle gode ting. Og ja, så må vi se, hvad er det her? En boombox. Ah, det ved jeg ikke lige om det. Altså, jeg har brugt den, og jeg synes, den er fin nok, men det er måske ikke lige det, jeg helst vil have. Der er en sniper her. Okay, vi tager den i stedet for den her. Nej, vent, jeg ved ikke. Jo, jeg tager den i stedet for den der. Okay. Vi leder i hvert fald lidt efter en SMG, og så en bedre AR, hvis det kan lade sig gøre. Så det prøver vi lige. Nej, en blå AR. Ej, kan man være heldig. Og så nogle minis også. Okay, jeg tror måske, vi er good to go. Vi mangler lidt en SMG, men i teorien kan det være lidt lige meget. Måske skal vi bare videre ind i zonen nu, og rent faktisk få nogle kills. Det kunne være lidt federe måske, end bare at loote hele gamet. Det... Ja, jeg tror, vi løber ind i zonen nu og prøver at se, om vi kan finde nogen. Hvilken smartere måde at komme ind i zonen på, end med en sådan en her en firehjulstrækker, quad crusher, noget. Ja, i hvert fald, vi kører ind i zonen. Men nærmere eftertanke, så tror jeg måske hellere, at jeg vil have et fly. Jeg tror, at... skal vi lige se. Har der været nogen her? Der har faktisk ikke været nogen. Der plejer altid at være kister herinde. Jeg tror lige, at vi tager dem, inden vi flyver videre. En minigun, okay. Nej tak, ikke lige i dag. Det må blive en anden dag. En SMG? Ah, jeg vil... Okay, nu hvor vi endelig har fundet en SMG, så tager jeg den ikke. Jeg er nu, men altså, jeg vil helst ikke have en grå SMG. Så vil jeg næsten hellere... Hov. Upsie. Så vil jeg næsten hellere have... Hvad er det, jeg har? Jeg har sådan nogle stinkbombs. Dem vil jeg hellere have, tror jeg. Okay, vi er inde i zonen nu. Lad os lede efter nogen. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogen. Hvorfor er der nogen her? Var det her? Ja, det var her. Okay. Se, så gør vi lige sådan her. Hvor er han på vej hen? Han er på vej... Nej, hvor er han henne? Jeg kan ikke se, hvor han er. Okay, jeg har en idé. Bygger han ud her. Så hopper vi ned her. Hej. Han må være herinde. Er han der? Nej, det er han ikke. Åh, der er nogen, der sniper efter mig der. Ja, god idé. Lav sådan en der. Okay, sådan der. Bum. Og vi skal lige passe på ham sniperen, der var. Så vi gør lige sådan der. Okay. Jeg tror faktisk, vi blev ramt en gang, men det var mens vi fløj. Og vi mistede kun en lille smule shield. Jeg vil næsten hellere... Okay, vi tager den her i stedet for. Og så skal vi lige prøve at se, om vi kan få ham der. Hvor var det, han sad henne? Kan vi finde ham? Hvor var han? Vi kigger. Der var en eller andet sted dernede. Men hvor? Der. Okay. Ja, vi kan se ham nu. Kom frit frem. Det var ellers tæt på. Han er lige dernede. Kan vi komme derned på en eller anden måde? Vi kunne tage en zipline. Ej, whatever. Vi går ned sådan her. Vi har ikke særlig mange mats, though. Vi fik ikke så meget af ham, der vi lige nakkede, desværre. Lad os se, om vi kan få ham her. Det kan være, han har nogle mats. Så nu må vi lige se, om vi kan komme i en god fight her. Jeg vil rigtig gerne have mange kills, men det er lidt umuligt i det her game. Så ja, måske. Altså, det er sådan, enten så får man godt loot, eller også så får man høje kills, eller også så
får man loot af dem, man ligesom nakker. Lad os lige se her. Kan vi lige... Hvor er min sniper, den der? Okay. Nice. Han rammer slet ikke. Oh, det gjorde han. Oh my god. Det var da træls. Kan du lige slappe lidt af her, mister? Hvor han, han er helt der. Okay. Kan vi få lov til at bygge? Ej, jeg kan ikke få lov til at bygge der. Jeg kunne ikke... Okay, jeg blev stoppet. Ikke lige... Vi har ikke noget loot næsten. Åh, nej. Hvad har vi her? Vi har faktisk en jump pad. Vi har ikke noget at bygge med. Åh, nej. What to do? Vi har ikke placeret nogen... Jo, vent, vi kan gøre sådan her. Bum. Farvel. Og tak, der lå noget loot dernede. Vi har bare ikke noget at bygge med. Okay, okay, hvor er han? Wow, jeg kan slet ikke se ham. Jeg har ikke noget at bygge med. Lad os se her. Hvor blev han af? Han er der. Okay. Hvad gør vi her? Jeg ved ikke, han sidder... Nå, selvfølgelig kravler han derop. Kan vi lige få nok til at komme op? Det kan vi. Ja, okay, så byg. Åh nej, vi er færdige. Under her. Bum bum. Under der. Og... Kom så. Ja, vi har intet at bygge med, seriøst. Vi har ikke noget at bygge med. No. Åh, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Han gemmer sig bare der. Kom on. Ja, åh, det var godt, vi fik et headshot. Kan vi lige få noget? Oh my god, det var virkelig alt for tæt på det der. Åh, det skal vi ikke ud igen. Vi tager lige den der. Sådan der, en SMG. Vi popper hurtigt nogle... Åh, det var ikke det, jeg ville. Jeg vil poppe nogle minis meget hurtigt. Skal vi ind i zonen her om lidt? Det er lidt risky det her, det ved jeg godt. Men vi skal lige op og have resten af hans loot, hvis der ligger noget deroppe. Åh, han havde meget metal. Hvor er alle hans træ henne? Lad os lige se, om han havde noget her. Der må næsten ligge noget. Ja, ja, ja. Hvad havde han? Hvad havde han? Han havde en rift to go. Han havde en træ tilbage, og så havde han en masse metal. Ej, der må... Var der ikke mere end det? Han byggede med alt muligt jo. Han byggede også med sten og sådan noget til allersidst. Der må der næsten ligge noget mere. Det gør der simpelthen ikke. Okay. Nå, jamen så er der jo ikke så meget at gøre. Så må vi jo egentlig bare tage den der rift to go. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Er I klar? Bum. Og så tager vi afsted mod zonen simpelthen. Jeg håber lidt på, at vi kan få nogle kills hernede. Jeg har dog ikke rigtig særlig meget HP. Så må ikke vi lige skulle prøve at lede efter nogle bandager. Det tror jeg lige, vi gør. Okay, der er simpelthen to fly her. Er I klar? Han hoppede ned der, tror jeg. Vi kunne selvfølgelig lige prøve at clean up det her. Det kan vi nok ikke, det her. Vi har virkelig... Vi er virkelig low. Der kommer et fly flyvende mod ham der. To gange ramt. Nej, en gang ramt. Oh my god. Det er dumt det her, det er rigtig dumt. Okay, 7 HP. Tager nogle minis her. Jeg ved ikke helt, det her det, det var dumt vi gik for den her, det var rigtig dumt. Men jeg vil rigtig gerne have nogle bandager og nogle kills. Okay, adios. Vi smutter herfra, tror jeg. Nej, en der. Ej, vi mister liv af det der. Godt så. Jeg ved ikke lige hvad vi gør her. Jeg har ingen idé om hvad vi gør. Åh, oh, selvfølgelig. Hvem, hvorfor har alle seriøst band... Eller de der alle har det. Okay, ja. Så kom. Ah, men altså, der er jo ikke noget at gøre. Jeg har ikke nogen bandage, jeg har ikke noget at bygge med, og jeg kan ikke komme væk. Jeg skulle ikke have gået for den fight. Vi prøver endnu et game. Okay, altså, game nummer 2. Jeg tænker, at vi prøver at lande i Tilted Towers, og så må vi se, om vi kan prøve at få nogle kills. Lidt flere end de der 2 kills, vi havde sidste game. Det håber jeg lidt på, at vi kan. Så vi lander i hvert fald i Tilted Towers, og så må vi lige se, om vi kan få noget godt loot og få nogle kills i hvert fald. Okay, vi lander ved en grå tag. Det er fint nok. Og en blå air. Okay, ja, ja, okay, ja. Der er simpelthen en over os, ved jeg. Hvor i alverden er han henne? Vi har også sådan en her. Vi har faktisk loot, eller nok til at vi lige kan komme op og nakke ham her. Sådan der, yes, og vi mistede ikke noget liv, det var jo perfekt. Lad os lige se, kan vi få sådan der, vi skulle lige have byttet om på dem. Kommer der en op her? Det gør der faktisk, jo. Lad os lige se, om vi kan løbe ned til ham. Lad os lige se. Jeg skal bare lige vide, hvor han er først.
Han er hernede. Jeg aner ikke, hvor han er. Han løber ovenpå nu. Ej, what? Bum bum. Hvor hoppede han hen nu? Dernede, okay. Han tog en kiste. Og hvordan har han fået den? Bum bum. Jeg kan simpelthen ikke finde ham. Nej! Oh. Han er der. Okay. Kommer han op igen? Jeg går nedenunder nu. Oh, der er minis her. Okay, vi tager lige nogle minis. Han sidder lige under os. Kommer han op igen? Okay, hvor er han henne? Han kan da ikke være ovenpå, han må være lige under os. Ja. Lad os prøve at se her. Kom nu, ram nu i hovedet. Ah, men han er jo lige der. Ah, han er lige under os. Lad os prøve at se, om vi kan komme ned til ham. Så kommer vi derned, okay. Det ved jeg ikke helt, om jeg gider. Lad os bare løbe ind her måske. Så lad os prøve at se, om vi kan få ham. Jeg tror ikke, han er så god igen. Hvor er han henne? Han er lige dernede. Okay, jeg ved ikke, om vi skal gå for ham her. Jeg tror, vi løber ned til ham. Kommer han op igen? Nej, det gør han ikke. Han er lige hernede. Han er derinde, okay. Han er lige herinde. Hej. Wow, okay, han var ikke særlig god. Han havde ellers en god shotgun. Det var lidt ærgerligt, at han døde til mig. Jeg synes faktisk næsten, det er lidt synd. Jeg ved ikke, jeg vil næsten hellere have den her end en heavy. Nej, jeg vil hellere have en heavy. Sådan der kommer en nu. Okay. Jeg tror, vi løber ud herfra. Jeg gider næsten ikke være herinde. Hvis der er en, der kommer flyvende over til mig, så vil jeg næsten hellere over til dem, der var derovre, tror jeg. Der har nemlig været fight herovre, så jeg tror, vi løber herover. Okay, der løber en her. Mand, vi fik et godt skud på ham. Lad os prøve at se, om vi kan få ham her. Hvor er han henne? Nå, en nice trap. Sådan der. Var det trappen, han satte herinde? Hvor satte han trappen? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, den var her. Han havde ellers... Hov, vent. Hvorfor kan jeg ikke lide? Sådan der. Han havde en god skar. Det er jo meget lækkert. Hov, det var ikke det, jeg ville. Hvad? Hallo? Sådan der. Okay, godt nok. Så det er jo godt nok. Men der var også en over ved os det andet sted, vi var. Så jeg ved ikke, om vi burde løbe derover. Det tror jeg lige, vi gør. For at se, om vi kan få ham. Jeg ved ikke lige, kan vi se ham herfra? Ja, det kan vi faktisk, lol. Hvor løber han hen? Han sidder bare der. Okay. Har han tænkt sig at peek? Okay, han bygger op nu, tror jeg. Ej, jeg kan ikke bygge mere. Jeg kan virkelig ikke bygge mere, okay. Vi løber herind. Wow. Så kom herned. Vi kan ikke bygge mere. Ej, hvad laver han? Okay, nøjeren. Vi løber herind. Jeg kan seriøst ikke bygge mere. Det havde jeg ikke lige tænkt over det her. Ej, nej, nej, vi kan ikke bygge mere. Så kom. Kom op med dig. Kom med dig. Oh my god. Hvad laver han? Jeg ved ikke, hvad han laver. Jeg ved ikke lige, hvad han laver. Okay. Jeg tror, at han er lidt bange. Oh my god. Så kom ud. Kommer han ikke ud? Jeg skal lige reload. Nej! Nej, hvor er det nederen? Hvor er det voldnederen, jeg ikke kan skyde en gang? Oh my god. Jeg tror, at det store problem, det er, at jeg ikke har nok mats i mine fights. Altså, det må næsten være det. Altså, jeg ved jo godt, at jeg sagtens kan droppe en 20-bomb, men altså... Det er jo ikke sjovt, hvis man... Altså, ja, yeah, you know. Det, man bliver nødt til at have nogle mats, og det er den eneste grund til, at jeg selvfølgelig ikke får 20 kills. Det er slet ikke fordi, at jeg er dårlig eller noget.
I hvert fald så lander vi i Shifty, fordi der er masser af træer, og der er masser af kister, og jeg tænker ikke, at der er lige så mange som i Tilted Towers. Så vi prøver at lande der, og så må vi se, om vi kan få noget godt loot her. Vi starter godt ud med en grå burst. Det kan jeg lide. Juhu! Og nogle... Næh, åh, jeg troede lige, det var balloner. Okay, vi har faktisk en lille SMG, det er udmærket. Og en trap? Nej, og en shotgun. Jeg elsker pump. Okay, det er det faktisk fint nok. Det er udmærket, og jeg tænker lige, vi kan prøve at se, om vi kan finde nogle minis, inden vi popper den her, det her big shield her. Så det gør vi lige. Jeg tager den her i stedet for burst. Vi skal lige have nogle skud også. Det må man heller ikke løbe tør for, jo. Det er ikke særlig smart. Og så ved jeg ikke helt, så tror jeg bare, vi looter videre, og så må vi se, om vi kan få nogle kills lidt senere hen i gamet. Hey, vi fandt minis! Nice! Vi popper lige de her minis her, og så tager vi også det her big shield her, og så... Ja, det ved jeg ikke. Vi skal nok have en bedre AR. Måske skal vi også lige prøve at se, om vi kan finde en sniper, og så tror jeg bare, vi løber videre. Jeg har også fået nogle mats, men vi skal have endnu flere mats. Masser af mats. Det skal være 1000, ellers så er det ikke worth it. Ej, jeg ved ikke. Okay, vi tager sådan der. Så har vi nemlig to slags shield. Det er rimelig godt nogle gange i visse fights. Oh, der er sådan en kiste heroppe. Vi skal lige loot alle kisterne. Det er simpelthen et must. Hey, blå pump. Nice. Og en... grøn AR. Okay, let's go. Ej, endnu et big shield. Okay, vores loot, det kan næsten ikke blive... Eller jo, det kan sagtens blive bedre med sådan en der. Ja tak, det kunne sagtens blive bedre. Lider dejligt, hva'? Er vi enige alle sammen? Det tror jeg nok, vi er. Ej, det er simpelthen løgn, det her. Det er for godt til at være sandt. Vi har fuldt lillet loadout og så en masse healing. Det er jo så lækkert, altså. Vi skal lige have nogle mats, og så løber vi ellers bare ud i fight. Der er kun 46 tilbage. Skal vi lige se, om der er noget her? Nej, okay, det var der ikke. Der var ikke sådan rigtig noget godt. Vi tager bare skuden alligevel, tænker jeg. Det er jo altid godt lige at have nogle skud, tænker jeg. Det er jo en god ting lige at have, hvis man skal ind i fight, you know. Så vi tog lige nogle skud. Oh, moment of truth. Der er en han. What is going on? Han er hernede. Hvor er han henne? Hej. Kommer han ud igen? Kan man komme ud her? Åh, hun løber derop. Hej. Ej, hvorfor rammer den ikke? Okay, nå, i det mindste blev vi ikke ramt. Det var da mærkeligt, hvorfor den slet ikke ramte. Nå, hvad gør vi nu? Hov. Hvad? Hvordan kom den dernede? Sidder der en bag træet? What? Har vi nogen granater? Det har vi ikke. Der sidder en bag træet, tror jeg. Næh. What? Hvordan kom der en crosser derover? Okay, vi prøver at løbe over. Der er altså en eller anden bag det her træ, tror jeg. Eller op på bakken eller sådan noget. Hallo? Er der nogen? Hvordan kom der en crosser herned? Det er seriøst sådan, det er et mysterie. Der er spøgelser inde i Fortnite. Nej, okay, det... Nej, men hvad i alverden? Han må næsten være heroppe. Hvordan i alverden er der kommet en crosser helt derover? Det forstår jeg simpelthen. Jeg hørte seriøst den der crosser der, så der må næsten være en herinde. Ja, der er bare ikke åbnet en dør. Det er sådan lidt mærkeligt, det her. Skal vi lige prøve at se? Okay, vi ringer lige på. Ding dong, er der nogen herinde? Okay, jeg tror ikke, der er nogen herinde. Skal vi lige drikke den her, så andre ikke har den? Eller, nej, vent, vi tager den i stedet for min. Hov, sådan der. Ja, det er også det, jeg ville. Bum. Det er meget godt lige at have en slurp med. I stedet for en mini i hvert fald. Det giver lidt mere healing slash shield. Så det er jo meget godt. Skal vi lige se, kan man komme op her? Det kan man da. Sådan der. Så har de den her kiste her. Lækkert. En minigun, som vi ikke rigtig har brug for. Jeg er seriøst mega forvirret over den crosser dernede. Det giver ingen mening i mit hoved. Jeg har det så mærkeligt over, at der er en crosser dernede, der bare lige kom out of nowhere. Og der er ikke nogen spillere i miles omkring. Hopper han ned? Hvad gør vi her? Han har noget high ground her. Og så har han en sniper. Det tror jeg måske, han har. Jeg ved det ikke helt. Ja, han har en sniper. Okay. Han har tænkt sig at bygge, simpelthen. Hvad gør vi? Mega nice. Han er low. Han er vold low. Hvor er han henne? Og han er smuttet. Nej, det er han ikke. Hvad laver han? Ej, men okay, der er en mere derovre. Tager han ziplinen nu? Okay, det gør han ikke, tror jeg. Hvor smutter han hen? Han hoppede ned, gør han ikke? Døde? Der kommer ikke et fly nu. Hvor er der et fly hen? Derop. Okay. Jeg aner ikke, hvor ham der han fløj hen, men måske løb han ned. Han tager ikke lootet. Faldt han ned? Okay, vi gemmer os lige for det der fly der, tror jeg. Og så... Ja, det flyver bare videre. Okay, hvor er ham der så henne?
Han må næsten gå efter det. Nej, han faldt ned. Nej, hvorfor gjorde han det? Hvad laver han? Han faldt ned der. Nej, nej, gjorde han det? Jeg kan simpelthen ikke se det. Hvor i alverden kan han være henne? Han kan ikke være faldet ned. Ej. Nå. Vi tager lige den her sniper i stedet for, og så ved jeg ikke, hvor mange minis er der. Et mini, okay. Nå, jamen så må vi lige se. Nej, han er dernede. Jeg er klar, vi får lige et sindssygt snipe. Nej, vent, det gør vi ikke. Han gemmer sig. Okay, jeg ved ikke helt, hvad vi skal gå for. Vi skal lige gemme os i hvert fald, sådan så vi ikke bliver nakket bagfra. Det vil være rigtig uheldigt. Og han sidder derinde. Zonen kommer, vent. What? Vi går lige op her. Ja, ja, så rolig nu. Åh, okay. Nå, jamen det er jo ikke så godt, det der. Jeg troede ikke, han havde en grappler. Jeg ved ikke lige... så kommer han ud der, eller hvad? Piker han? Piker han? Jeg ved ikke, om han piker også. Det vil også være lidt en skam at blive nakket bagfra. Jeg ved ikke, hvad han gør. Han må næsten være der. Jamen, han er deroppe, er han ikke? Jeg ved ikke, hvor han er. Hvad laver han derop? Weird. Vi har ikke rigtig nogen mats. Dem mistede jeg ved at bygge. Det var ikke så godt. Jeg tror lige, vi skal have skaffet nogle mats. Og så løber vi altså bare for ham der. Han er mærkelig, synes jeg. Han er en lille smule weird. Han var ikke særlig god. Og jeg tror han var faldet ned. Og så ender det med, at han har en grappler. Og bare grappler sig væk. Det kunne være, at vi lige kunne få et snipe på ham. Gemmer han sig stadig deroppe? Smutter han, eller sidder han bare deroppe og kugelurer? Eller hvad laver han? Skal vi lige tage et kig? Lad os se. Hvad laver han? Han løber der. Åh, nej. Vi skulle ikke have skudt, tror jeg. Ja. Bygger han opad? Det gør han da. Wow. Ramt én gang. Er I klar? Er I klar? Vi gør... Nej, det gør vi ikke. Sådan der. Okay. Jeg ved ikke... Ej, så mister vi fall damage. Det var ikke helt meningen. Nå. Jamen, vi fik ham da. Det er da meget godt. Og så fik vi en rigtig god shotgun. Yay. Woo. Fik vi nogen mats? Det gjorde vi ikke rigtigt. Okay, very nice. Det kan være, de ligger heroppe. Vent lige lidt. Vi skal lige op og tjekke, om matsene ligger der. Okay. Så langt, så godt. Det her, det går ikke så dårligt igen, det her. Men vi har ikke de helt høje kills alligevel. Men sådan er det jo også nogle gange. Jeg tror bare, at vi reloader det hele. Vi skal lige have noget. Kan vi, har vi et bål? Det har vi ikke. Okay. Nå, fair nok. Vi reloader lige den her, og så løber vi ellers bare ind. Hvor skal vi hen? Åh, vi skal på den anden side til det tager os. Okay, vi løber derover og ja, så går vi bare efter zonen. Og vent, vi tager sådan en her. Jeg kan lige lave sådan et flyvehop, tror jeg. Det gør vi lige. Lad os lige lave sådan en her. Bum. Og så flyver vi simpelthen derover. Er I klar til at se noget sindssygt her, hvis jeg kan finde ud af det? Nu må vi lige se, om jeg kan det. Oh my god. Sådan der. Er I klar? Bum. Så flyver vi simpelthen. Oh! Sådan der. Flyv opad. Flyv opad. Ja, prøv lige at se. Det kan jeg finde ud af. Jeg er nemlig sindssygt god Fortnite-spiller her. Right here. Det er hvad I kigger på. I kigger lige nu på Ninja faktisk. Vi flyver derud af og prøver at få et win her. Ud til zonen. Det er hurtigere end fly det her. Bum bum. Prøv at se. Og ja, vi skal ikke lige miste fall damage på det her. Sådan der. Vi er inde i zonen nu. Og vi flyver direkte herover. Oh my god. Ikke fall damage. Nej. Ah! Okay. Vi mistede ikke fall damage. Det var godt. Det var rigtig godt. Vi er inde i zonen. Failede vores den der. Vent. Nej. Vi fik point alligevel. Okay. Vi kan være heldige, at der ligger et medkit herinde, hvis vi er meget heldige. Det er stadig inde i zonen, så jeg tænker bare, at vi prøver at se. Nej, men der er lootet. Åh, oh, oh, der ligger bandager. Ja tak. Hov, vent, nej, vi havde en. Nej, wait, what? Nå, nej, det kan vi ikke. Hvor er vores sløb egentlig? Den byttede vi ud. Det skulle vi måske aldrig have gjort. Nå, jamen, så ved jeg ikke helt, hvad vi gør. Så må vi lede efter nogle flere. Vi kan egentlig ikke rigtig bruge bandager. Det havde jeg ikke lige tænkt over. Det ved jeg ikke, hvorfor. Jeg var egentlig rimelig dum der. Det kunne være, at vi lige skulle skaffe nogle mats, egentlig. Ellers så er vi rimelig, rimelig meget på spand. Jeg tror lige, vi skaffer nogle mats, og så prøver vi at få nogle kills. Der er faktisk et drop derovre. Jeg tror ikke, vi går for det. Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, vi skaffer nogle mats ud af alle de her træer, der er her. Okay, ny zone. Den er rimelig god til os. Vi skal dog lige have nogle flere mats, før vi går i fight, synes jeg. Så jeg ved ikke, skal vi næsten... Vi skal næsten gå efter det der drop der. Jeg ved ikke, om der er andre, der tager det. Hvis der er andre, der tager det, så er det ikke så godt. Det får vi at se. Hvis der er nogen, der popper det lige med det samme. Det ligger derovre i hvert fald. Der er ikke nogen, der har taget det endnu. Jeg tror måske bare, vi skal gå for det. Jeg tror, vi gør det. Oh! Ja, okay. Nice. Der sidder jeg simpelthen en deroppe på den bjergtop. Er I klar på, at vi lige sniper ham? Oh, det var faktisk tæt på, tror jeg. Nå, vi prøver lige her. Vi reloader den lige. Lad os se. Okay, han er bygget nu. Fair nok. Og han peaker nu. Ja, ja, rolig nu. Rolig nu, fyr.
Store, stærke sniperfyr. Vi tager den her. Okay, vi fik sådan en der. Lækkert. Hov, det var ikke det, jeg ville have. Det var den der. Og skal vi tage minis i stedet for? Der er 6 minis. Okay, jeg synes næsten, vi skal. Sådan der. Og er I klar på, at vi lige får ham? Er I klar? Vi tæller ned. 3, 2, 1. Åh, det havde været cool. Det havde været virkelig cool. Skal vi lige prøve igen? Okay, vi prøver lige igen. Fik jeg reloadet? Det gjorde jeg. Sådan der. Skyder han? Nej, vent, det gør han ikke. Kom så. Kom så. Peak. 1, 2, 3. Og... ej, okay. Det er fordi, jeg prøver at aim lidt på, at de kigger nedad. Kom. Jepsen. Sådan der. Så skyder du der. Og... der er en mere. Der er en mere. Kom så. Kom så. Han peaker derude. Okay, jeg ved ikke helt. Det er måske nederen at gå efter, når jeg bliver third party'et her. Vi har heller ikke særlig mange mats. Jeg tror, vi løber den her vej. Jeg tror, jeg dropper ideen om at skulle snipe ham der. Så løber vi her den anden vej. Jeg tror ikke, han lægger mærke til det. Tror I det? Jeg tror ikke, han lægger... okay, der er en anden, der skyder efter mig, eller hvad? Er der en anden en? Wait a minute. Okay. Jeg tror bare, vi løber ned her i byen. Oh, got him! Very nice. Sådan der. Lad os lige se. Kan vi få... okay, hvad havde han? Hvad havde han? Han havde sådan en der. Den vil jeg da hellere have. Åh, vi har fået vildt mange matcher det der. Hvor lå hans... han havde da meget. Griner. Det er næsten lidt synd, at vi sneg os op bag ham. Vi listede også bare virkelig. Okay, skal vi se, om vi kan få hende her dernede nu? Skal vi lige se, om vi kan det? Skal vi lige det? Der er i hvert fald en dernede stadigvæk. Og hun sidder bare der. Okay. Piker hun hernede? Hvad laver hun? Okay, jeg tør næsten ikke peek, fordi der er også nogen der til venstre, ved jeg. Okay, jeg ved ikke helt, hvad vi skal. Vi har nok mats, ikke? Jo, det har vi. Vi behøver ikke rigtig mere, selvom vi ikke rigtig har så meget træ. Okay, vi tager rocketen i stedet for... åh, træet lå der! Hvor meget er der? Hvor meget er der? Åh, der er meget træ! What? Okay, vi har masser af mats nu, seriøst. Vi har virkelig ikke brug for flere mats. Så nu skal vi bare se, hvor hende der hun er. Hende, der gemmer sig ned i det der tårn der. Fordi hun gemmer sig nok bare. Oh my god, really? Hvorfor er det mig, du skal gå efter? Der er en, der sniper dernede fra os. Okay. Okay. Vi reloader lige den her. Hun falder ned nu, tror jeg. Ja. Bum bum. Skal vi prøve igen? Vi går for den igen. Sådan der. Og vi reloader den her. Oh my god. Nej, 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 nej. Ikke mit flotte... nej. Bygger hun opad? Det ved jeg ikke, om hun gør. Sådan der. Jeg ved ikke, hun har sikkert masser af de der. Sådan der, vi gemmer os lige sådan her. Har hun en sniper? Åh, det har... oh my god. Jeg ved ikke helt, hvad meningen er med det der. Men hun kommer altså ikke igennem mit tårn her med... åh nej, hvor... er jeg i midten nu? Det er ikke godt det her. Det er virkelig ikke godt. Jeg har ikke nogen launchpad, vel? Nej, det har jeg ikke. Jeg har et bål, dog. Men... åh, hun er højt op. Hun er højt op, er hun ikke? Nej, det er hun ikke. Ikke så højt op igen. Jeg ved ikke, om det ville virke, det der. Hun tager et fly nu. Ramt. Åh, vi fik hende. Sindssygt. Okay. Så skal vi lige se. Hvor er resten? Skal vi lige sætte bålet her? Nej, vent. Det kan vi ikke nå. Det kan vi ikke nå. Vi skal afsted nu. Okay, vi skal afsted simpelthen. Vi løber afsted. Åh, flyet kommer nu. okay, vi løber simpelthen ind i zonen nu. Lad os se, hun... åh, der er en, der sidder dernede. Lad os se, er I klar? Oh, damn! Åh, det havde været fedt. Jeg er rolig nu, ikke? Er I klar? Bum bum, bum bum, peak. 3, 2, 1. Og prefire bare. Jeg ved ikke, hvor hun... okay, skal vi gå efter drop? Nej, vi skal bare ind i zonen. Kom så. Ja, ja, nice. Er der flere? Der er faktisk 3 tilbage. Der sidder en der. Okay. Ja. Okay, vi prøver lige at få hende her. Er I klar? Bum bum. Vi skal bare... nej, hun ramte. Ej. Kom nu hurtigt. Sådan der, nice. Ej, hvordan kan hun ramme så godt? Stop så! Det er ikke sjovt.
hun bygger op her. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre her. Jeg vil bare rigtig gerne have noget HP. Ja, det kommer du ikke ind i. Ja, det gør du ikke. Oh my god. Nej, vi kommer ikke ud. Kom nu, kom nu. Nej, nej, vi kunne ikke bygge. Ej, jeg kunne ikke bygge for hende. Det var godt nok ærgerligt. Jeg havde ikke lige overvejet zonen der. Det var virkelig ærgerligt. Til gengæld klarede vi en mission. Mega fedt outlet og permanence, og vi fik 6 kills. Det var lidt ærgerligt, at vi tabte der til allersidst, men det er der altså ikke så meget at gøre med. I hvert fald, så håber jeg, at I har nydt videoen alligevel. Hvis I har, så smid gerne et like. Det kunne være super, super fedt. Og så husk at gå ned og subscribe, hvis I er nye på kanalen, og tryk på klokken. Det betyder super, super meget. Det er mega, mega fedt, at der er så mange, der begynder at subscribe her for tiden. Der kommer rigtig, rigtig mange nye til til kanalen her for tiden, så det er super, super fedt at se. Tusind tak til alle sammen i hvert fald. Hvis I er nye, skynd jer ned og abonner. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej, hej. We'll be right back.